En lidt skuffende 0-0 kamp mod Liverpool forleden, og nu skal Manchester United så i kamp igen, Europa League mod Fenerbahce. Og hvor der ikke var nogen mål forleden af, så inden vi skal hoppe til mit spil, så kunne jeg også godt forestille mig, at vi får en målfald i en af kampen, eller slagsen, men jeg ved, det ikke det, du spiller på, Per. Det er ikke det, jeg spiller på, men jeg er ikke færdig med at gabe fra den der kamp mod Liverpool sidst. Men man kan så sige, Mourinho han fik det, han kom efter. Der blev ikke scoret, og han fik et point at tage med hjem til London. De har også en svær og meget emotionel opgave ude mod Chelsea i weekenden. Så kræfterne de skal doseres rigtigt, og jeg har en helt klar fornemmelse af, tyrkerne de kommer med det formål, at der skal et point. Det skal bortføres hjem, så de skal næppe ret meget. Og Manchester United de skal økonomisere med kræfterne, fordi Chelsea de venter, og Premier League den er vigtigst. Så Mourinhos plan det må være, at vi skal have et enkelt mål, og så skal vi derefter få kampen dræbt. Så jeg tror, Mourinho han lægger en plan, og den går op en gang til. United vinder den her fodboldkamp med præcis et mål. Det er muligt, de gør det, og det vil jeg være rigtig glad ved, hvis det bliver 1-0, for så vinder jeg også penge. Jeg tror på en målfattig kamp. Vi har de fire første kampe, de to hold har været involveret i her i Europa League, hedder 3x1-0, og så er en 1-1-kamp, altså ingen kampe over to mål. Der er altså fokus på ligaerne, der er fokus på en defensiv struktur her i Europa League, som du siger, der venter en Chelsea-kamp for Mourinho, ikke mindst, og resten af Manchester United i weekenden. Så jeg kunne meget vel forestille mig en forsigtig kamp her i Manchester, og som vi så udgangspunktet mod Liverpool forleden dag, jeg ved godt, de er hjemme på Old Trafford, jeg ved godt, det er en anden modstander, så kunne jeg meget vel forestille mig, at vi får en kamp, hvor der ikke bliver givet i hverken den ene eller den anden ende. Så må vi se, om Simon Kjær og company kan holde stand, men i hvert fald få mål. Jeg forstår dem ikke, at linjen ligger til, at vi får mange mål i kampen, så jeg synes, det er rigtig attraktivt at spille under 2,5 mål.